Men Julius Eskildsen som U-spiller, hvordan var han? Han var rigtig, rigtig passioneret. Det er han stadigvæk, men det var en sult hver morgen. Han stod op med en sult hver morgen, og så stod han også op med en glæde. Og han glædede sig hver dag til at skulle ud og træne og spille fodbold og være sammen med sine kammerater. Hvad er så de bedste minder som U-spiller? Hvad er det, du tænker tilbage på nu? Det må enten være min første landskamp, eller mine to mål mod Barcelona, da jeg var U12-spiller for OB. Når man bruger så meget tid på det, så betyder familien selvfølgelig en del i forhold til, at man kan tage hele vejen. Hvad familien betyder for dig? Det har været støtte, men også lidt modstand. Og sådan en mental forberedelse på, hvad jeg egentlig kan gå igennem. Hvor at min far nogle gange har givet mig lidt modstand, og min storebror har, altså han har aldrig bare ladet mig vinde over ham i noget. Og så har det været en sød, dejlig pædagogmor, som man altid lige kunne komme hen og få en krammer ved, hvis det var. OB har du spillet lige siden du var 10 år gammel, jo. Hvad betyder OB for dig? Det betyder rigtig meget. Som du siger, jeg har været siden jeg var 10 år. Og ja, det er jo egentlig bare mit liv, det er jo ikke sådan. Altså, det er svært at forklare. Det er min hverdag, så jeg har hver dag jo. Er det din klub? Det er min klub. Og drømme som barn, altså, havde du nogensinde tænkt over, at du som 18-årig sad og var professionel fodboldspiller i OB? Da jeg var helt lille, havde jeg nok tænkt, at jeg spillede i Barcelona, da jeg var 18. Men det gør de fleste, når de er små jo. Så din debut i OB, tror jeg, fik du jo i dag, da vi pokalsmængel. Hvad husker du for den? Jeg husker selvfølgelig en kasse, og så husker jeg, især fansene. Både lige da jeg kom ind og efter kampen, den måde, som de nu råbte mit navn. Og du har været professionel fodboldspiller et halvt år nu her i OB. Altså, hvad der er sket, og er du tilfreds med det første halvår? Nej, det er jeg ikke. Jeg har ikke rigtig sådan præsteret noget endnu. Og de indhop, jeg har fået, har måske også været lidt svært at vise noget på 7-8 minutter. Men hvis jeg så havde sagt, at jeg havde været tilfreds med det, så ville jeg også virke som en uden målsætninger. For jeg tror ikke, der er nogen, der er tilfreds med at spille 10 minutter. Og det, jeg har præsteret for reserveholdet, har heller ikke været prangende. Hvor jeg skal bidrage mere med mål og sidst. Men det halve år som sådan har været meget lærerigt, og jeg har især udviklet mig fysisk. Og så skulle det spilmæssige også gerne komme med. Hvad er så overraskende mest, hvis jeg skulle tage skridtet fra U19-fodbold til professionel fodboldverden? Jeg tror nok, det har været det der med, at der foregår egentlig ikke så meget andet i min hverdag end fodbold lige nu. Og det har faktisk været en overraskelse for mig med, fordi jeg har altid været vant til at stå op klokken 7 og være hjemme klokken 9:30 om aftenen. Hvor nu der står jeg måske op klokken 8 og er hjemme klokken 1. Og så kan man sige, hvis man tager en af dine holdkammerater, Mathias Greve, han var i periferien i flere år, inden han i år først er blevet en fast startspiller. Hvor længe er du klar til at vente, hvis det er det? Selvfølgelig skal jeg være tålmodig, men jeg vil da bare hurtigst muligt ud og få spillet en masse. Men det kræver selvfølgelig også, at jeg viser noget mere, end hvad jeg har gjort indtil videre. Så Julius Eskildsen om et år, hvor er han der? Der har han spillet i hvert fald 30 Superliga-kampe. Og så har han også lavet over 5 mål. I hvert fald over 8 mål også, vil jeg sige. Om 3 år, der er han enten i udlandet, eller også er han en profil i Superligaen. Og hvad er den helt vilde til om 10 år? Så har han et par A-landskampe på CV'et. Julius Eskildsen er det største talent i OB lige nu. Nej. Julius Eskildsen kommer til at spille på det danske A-landshold. Ja. I 2018-2019 starter Julius Eskildsen inden mindst halvdelen af OB's kampe. Ja. Og det sidste, det fedeste ved at være gået fra U-bold til Superliga-bold, er opmærksomhed på fans. Nej. Hvad er det fedeste?
det er, jeg vil ikke sige opmærksomheden fra fans, men det der med, at der faktisk er fans. Fordi opmærksomheden, den har egentlig altid været der, men ja, den måde, de står bag os på.